næsten ikke til at kapere og skal have sådan et opgør som det her lige på bagkant af det, vi så før med Helsingør og Randers FC. Men det er altså det, vi står med, Jakob, og det tager vi med. Ja, det tager vi med. Og det er jo også lige på, det er jo faktisk Akkes første derby her, da var ude sidst. Og tid på bolden. Ja, fordi det er jo der, hvor det er umuligt. Nej! Det er en god mulighed, det her. Preuss igen med Ronaldo. Nej! Kontorsen! Cox. Kør bare på igen, Preuss. Det gør han i hvert fald. Chipper den ind. Der er det! 1-0! Hardby! Udvandet mål, Simo. Ej, det er jo det er helt vildt, det her. Preuss, der selv bliver presset lidt tilbage. Jeg skulle lige til at sige noget intelligent om, at man ikke kan lade være med at tænke over det arke, man sidder overfor. Det når jeg simpelthen ikke, før der kommer et stop i modsvar. Der kommer en mulighed måske til Vidal. Sender over til Mbappé. Ja, nej, hvem vinder den der? Endnu en gang. Holder på den. Direkte til Ronaldo. Skud vinder! Nej, vildt mål! Ja, og det ryster! Tidligere verdensmester, August Rosenmeier. Kom nu, Preuss, mand! Og få den op. Den her skudfinde, den åbner altså lige op for. Kom nu, mand! Få den over til højre skøjt. Det bliver ved med at være så fanget. Der er lang vej tilbage. Der kommer muligheden! Nej! Nej! Kommer til at trykke kryds. Åh, der kommer muligheden til Hulit! Sådan får hed sejren. Jamen, lad os prøve at se her. Det får han med! Oj, der rammer i sidenettet. Og prøver at minimere chancerne for Arke. Drag back er! Der var det! Back of sight! Rødt godt! 2-1! Ja, målet står. Mbappé. 10 minutter ind i anden halvleg. Og nu bliver det for alvor interessant, det her. Ja. Det er bare med fortsæt. Det er hurtigt. Spiller. Det her drag back, det skaber altså lige muligheden. Og tiden til at blive ved med at spille det her hurtige pasningsspil. Og kører frem i banen. Godt her, Neymar. Ja, og der er så to tribuner her, der er gang i den ene, og den anden sidder lige lidt rystet. Det var med fortsæt. Hvor er det sindssygt, det der. Hvor er det sindssygt. Halv time tilbage. Skudfinden her giver lige pladsen, og så er det altså en yderside. Det vil man stadig, ikke? Lige lidt ned tempo her. Holder sig Preuss' felt. Ronaldo vinder! Der var det! 3-2! Og det kan man bare se med det samme, at det blev giftigt. Ja, det gjorde det. Så altså, nu er det Preuss på bolden. Poquette af blackbacks. Øj, hvad så? Nej! Det er så godt lavet. Fortsæt, fortsæt. Ja, det er flot. Stadig Ronaldo. Øj, det giver! Har ikke, han skal væk. Og nu kommer den der! Og Daniel Preuss, han tager en monumental sejr. Han slår altså ingen ringer end August Arke Rosenmeier. 3-2. Ja, så er det Dingo med den her jerndefensiv, som han altså har båret videre fra sæson 1 til sæson 2. Og så Marcusos mulige Boquetta-show, som nu skal afgøre, hvem der ender med at tage den samlede sejr i det her opgør. Og han er inde på det. Marcuso, det ved bookmakeren, de vil nok give favoritværdigheden til Brøndby, og det kan man godt forstå, fordi han skal altså op og vinde med 2. Det skal han. Spiller i øjeblikket. Så det er med dem her! Det er bare som altså stopbane, kampvognmester kit, det er fuldstændig umuligt. Man kan ikke lukke ned for det. Man er i hvert fald nødt til at stoppe ham tidligt i det her opspil. Han glider bare forbi modstanderen. Sætter den stille og roligt ind, men inderside her. Præcis, at vi har sagt. Sancho. Nej, Ronaldo, undskyld. Hvad så? Nej! Gul afslutning! Ja, og det kunne nærmest til chok derovre. Så er det vendt. Og den rammer han helt skævt, og det kan være det, der gør, at den... Og det er for Dingo. Der laver han noget Marcusus. Ja, det gør han. Hvad så? Åh, der er straffe! Straffespark! Det er faktisk lige før, det kunne være blevet til en fordel. Jeg mener, jeg tror, det var Hulit, der stod helt fri, men straffespark i stedet for... Jeg får en stund sendt de 3 point over i Brøndby-lejren igen. Hulit. Skal! Det bliver taget! Dingo skal have fat i den nu, han kommer direkte ind! Det er så fortjent! Så er det slut! Det er det. Og det er altså så koldblodigt, det der. Stefan Gamione, han ser, der er 3 mand. Næsten. Det slutter nemlig lige præcis der. Marcuso gør det. FCK fra 2-3 til samlet
5-3. De vinder altså også grundspilsopgøret her i sæson 2. Stor glæde hos Arke.